I morgen der vil 2 begivenheder overskygge alt andet. Fodboldlandsholdet skal i Sverige forsøge at holde liv i drømmen om EM, og lige før den begivenhed, ja, så lægger Aarhus græs til et vaskeægte verdensmesterskab. Tusindvis af mennesker vil samles for at overvære giganternes kamp, legendernes møde, VM i issparkning. Og jeg har fået besøg af 2 af deltagerne, nemlig Carsten Christensen og Magnus Carlsen. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Og konferencieren Reinholdt. Godmorgen og velkommen. Først og fremmest, Carsten, det her handler om at sparke til 1 liter vaniljeis. Ja, det er korrekt. Hvor langt kan den komme? Verdensrekorden er på 36 meter og 80 centimeter. Hvordan får man sådan en idé? Det er vores præsident, Jakob Harnberg, og generalsekretær Anders Villadsen, der er tilbage i folkeskolen, købte 3 liter is, og de spiste den ene liter, og så var der 2 tilbage. Så de store fodboldelskere, og så må de sparke til den her is og se, hvem der sparker længst. Men Carsten, det er jo dumt. Ja, du har ret, men det er sjovt. Og vi skal se nogle billeder fra sidste års konkurrence. De kommer her, og sådan ser det altså ud, når man sparker til is. Og i morgen så bliver VM jo altså afholdt. Hvor mange nationer vil støde til det her brag? Altså, sidste år var der som den eneste udlænding Magnus fra Sverige. Grunden til det her verdensmesterskab er, at vi er de bedste i verden til at sparke is. Når amerikanerne vinder store sportsbegivenheder, så er de verdensmestre. Vi er de bedste i verden til at sparke is, derfor et verdensmesterskab. Alle nationer er velkommen, det er international konkurrence, men der er som regel kun danskere og svenskere. Og der er jo altså sket noget i de her 6-7 år, hvor sådan I for alvor har sparket is. For eksempel så er I jo kommet på tysk tv nærmest som den eneste sportsgren fra Aarhus, ved jeg. Ja, det er vi. Vi var på Norddeutsche Rundfunk for 2 år siden, hvor de lavede en halv times udsendelse om Aarhus, hvor vi jo repræsenterer som eneste idrætsbegivenhed for Aarhus. Det var vi glade for. Så det er det, de tænker, at aarhusianere de går og bruger deres tid på at sparke is? Det må vi så se om... Magnus, du blev verdensmester i 2005. Ja. Du vandt den her. Hvordan sikrede du dig pokalen? Altså, hvad var det for en spark? Jamen, det var jo et utroligt godt spark, et fuldendt spark, hvor man sparker til isen, og den er et splitsekund nærmest bliver i et med foden. Og så slipper den så og flyver ud omkring de 20 meter, hvor den så triller de sidste 10 meter helt ud på 30 meter eller sådan noget. Og det var altså noget af en præstation, og den skulle så følges op sidste år. Du var forsvarende verdensmester. Ja. Og jeg synes lige, vi skal se din entré fra sidste år. Den kommer her. Direkte fra Sverige. Sidste års verdensmester med et spark på næsten 28 meter. Han kom ind på isbilen. Det er... Altså Magnus, det er jo en entré, der forpligter. Hvordan gik det sidste år? Ja, men det gik jo ikke ret godt, altså. Som du ser, der var fokus på mange andre ting. Jeg tror et eller andet sted, at jeg måske glemt, at det vigtigste, og det er jo egentlig at sparke isen langt. Der gik en glip. Det blev for stor pres på mine skuldre. Hvad nummer blev du? Jeg tror, jeg kom nummer 61. 61 blev det, ja. 65, og der er nok kun børn bagefter, tror jeg. Og Reinholdt, det er jo dig, der skal kommentere braget i morgen. Altså, hvordan forbereder man sig på at kommentere issparkning? Der er jo en masse, drengene er gode til at lægge en masse statistikker frem. Vi får nogle papirer med længder på år tilbage, hvor langt de forskellige har sparket, måske lidt røverhistorier omkring folk, sige lige det og gør lige det. Og så er det ind, og så er det at holde publikum i gang. Og hvordan er reglerne sådan kort fortalt i issparkning? Men så reglerne er, at du sparker til en liter vaniljeis, der er pakket op, en udpakket liter vaniljeis. Du sparker med bare tæer. Og det er sådan set de korte træk. Og så er der indledende runder, 1 spark. Man får faktisk kun 1 forsøg, og de bedste ryger så i finalen, og så er der altså en vinder af pokalen her. Ja. Og Carsten, altså, det er jo vigtigt, fordi der er både tricolore, og der er nougat, og så er der vaniljeis. Hvorfor skal det være vaniljeisen? Jamen, vi besluttede i et tidligt stadie i sporten, at det her skulle være en ren sport. Og derfor har vi valgt vaniljen. Folk har så snakket om vi skal tage træfarvet eller nougat. Nougat vil jeg på ingen måde anbefale nogen spark derhjemme. Det er ligesom et jagtgevær, hvor havlene kommer med 200 km/t. Og hvad med tricoloren der? Jamen den træfarvet, altså det er jo en show-is, og den opfordrer lidt for meget til show, plus at den deler sig i 3, og det vil give fordele i konkurrencen, i og med at chokoladen har en stærkere tyngde.
Så det vil sige, at det skal være den rene vare, således at man fokuserer på selve sparket og ikke isen? Ja, lige præcis. Det er simpelthen sparket, der tæller med liljen. Og der er jo altså orden også på formalia af det hele. Alle deltager får All Access Pass til Kickers Lounge. Alle deltagere får et All Access Pass, når de tilmelder sig i morgen i Botanisk Have, og så efterhånden så vil Carsten og hans medvært kalde op til, at de kan sparke. Og vi skal jo se giganternes møde, fordi vi var ude og sparke is i går afslutningsvis, og hvordan det gik, det kan man se her. Se, hvad den står på. 23,75. Så kan han lære det. Sejsten 37. Jeg fører 2-0 nu, og så er det Mortens sidste spark. Så det bliver spændende at se, hvad han kan. Ja, men du skulle lige have lov til at smage sejren jo, ikke? Det er nu, jeg rykker. Kan vi få flyttet nogle af træerne dernede? Og gør det ondt! 21 rent. Nej, men det er 2 sølle meter! Det kan ikke være sandt. Tak for kampen. Tak for kampen. Ej. Det huer mig ikke, men vi ses næste år, satser jeg på, i den endelige konkurrence, og god fornøjelse i morgen. Kig op i morgen til VME-sparken i Botanisk Have i Aarhus. Reklame over til Cecilie med reklame fra Fisk.